er vi i gang i, Per. Hej og velkommen til 2Gamers 1 Account. Mit navn er Asger, og i dag er det blevet tid til noget Skywars herinde fra Hypixel, og vi er i dag sammen med Skydas MC her. Han sidder og streamer lige nu, så hvis det lyder lidt akavet, noget af det vi siger her, eller andet, så er det fordi han sidder og streamer. Ja. Så gå dog. Skywars med Skydas, det burde den her serie hedde. Okay, godt. Lad os hoppe med i det. Jeg fandt et diamond sword. Der er et stingsword til dig, jeg gider ikke have et stingsword. Fedt. Tak skal du have. Jeg kommer nu. Tror du, jeg kan nå det? Hvis du dør, ikke også? Der døde jeg. Nej. Uden Per, hvad gør jeg så? Ja, okay, så falder jeg også ned. Vi tager lige op igen. Det er sgu napper, du. Det er napper. Jeg synes, det er den, vi spillede før på vores første video. Ja. Og vi vandt. Ja, det kan være, at vi har held nok, ja. Nej, det er den, vi tabte mod ham der jo. Ham der med dragen der. Nå ja, dragen. Ja, lad os lige... Der er gode minder for den her. Det var meget sjovt. Ja, det var rigtigt. Det var en griner. Det var en god griner. Nej, Ej, du skulle ikke skyde på mig. Jeg skyder ikke på dig, Per. Du er en helt anden ende her. Nej, men du vil ned igen. Så pas dig på, lille dreng. Nej, du skal ikke kaste XP på ham. Jeg enchanter bare mig selv her. Løb. Er det farligt? De kommer nu. Gør de? Så særligt for, at jeg kan komme tilbage igen. Undskyld. Okay, godt. Jeg fik en hjelm. Du fik en... Ej, godt. Super. Godt spørgsmål. Hvad var det, der røg igennem her? Det... Ej, okay, jeg vil lige over det her. Du skubbede skelettet ned. Den der blok, den der lige... Ej, der ligger der en diamantsværd her. Gør der? Ej, hvor lækkert. Det skal jeg da... Nå, det måtte jeg ikke få. Det er han. Nej, for ned! Nej. Der. Tricked. Vil du noget selv? Ja, jeg fik ham. Ej, hvor er det fint. Pas på. Nej. 5 liv. Nej. Nej, vi kom på altpladsen. Prøv at tage noget Teams Insane mode. Jeg gætter på, at den her vinder vi. Den vinder vi på. Er du sikker på det? Er du nu sikker på det? Ja. Lad os krydse fingre. Jeg krydser Minecraft-fingre her. Okay, så er det snebane her. Jeg er jo lidt af en viking af mit skin her, kan I jo nok se en gang. Jeg er jo lidt en viking. Og Per er bare... Hvad er du egentlig? Det er et vikingefoster. Vikingefoster. Hvad er et vikingefoster overhovedet? Ej, jeg har ikke nogen ting, jeg kan skubbe med. Nej, hvad er der det for noget? Au! Jeg fik en pil lige i fjeset. Prøv at se. Vent til de kommer. Vi har ikke været særlig heldige med vores grej her. Okay. Nej, nu er vi på den Mushroom Island igen. Mushroom Island, det går alt galt. Nu prøver vi. Nu. Nå, okay, jeg troede simpelthen, at vi allerede var begyndt. Lige da vi kom ind. Nå. Svampe her. Den her bane er på svampe. What? Der er noget lava. Jeg elsker lava i det her spil. Har du noget svært til mig? Nej, det er ret svært for mig. Nej, jeg har selv et svært. Har du ikke noget svært? Jeg er ikke mere svær til dig. Så det er svært. Det er alt, hvad jeg har. Så har jeg noget lava. Så, I'm sorry. Jeg ved ikke, om jeg kan tage dem begge to, men jeg kan nok smide noget lava ned til dem. Ja. Okay, hvad vil de gøre nu? Der er ikke noget at gøre dernede. Okay, hvis vi ikke vinder den her, så ved jeg sådan snart ikke. Jeg er død. Det har han også. Ja, jeg må dø af det der. Tror du ikke? Jo, 3 liv, 2 liv, 1 død. Der er en fiskestang. Vil du have en fiskestang? Han døde. Vil du have en fisk? Stang. Det er værd med at hoppe i hovedet på mig, Undskyld. Jeg har en økse, hvis du skal bruge den. Oh my god, jeg døde. Ja. Og de har virkelig gjort sig umage med bare ikke at komme igennem. Skal du ikke gøre i hovedet på mig, Per? Skal se, det var det her, der skete. Jeg fik et sværd. Fik du et sværd? Ej, det var godt. Ja, du kan få en hjelm. Jeg tilbage på. Tak. Et sværd? Ja. Kun det her. Hvad smider du nedover? Det ved jeg ikke. Nå. Det lignede et diamantsværd, men okay. Hvad? Smider jeg diamantsværd over? Nej, det har du ikke gjort, så har du vidst det jo. Nej, fordi jeg klikkede bare på det. Smukt. Det var meget larm. Jeg kom til at kaste vores... Hvad kaster du nu med? Nej, du skal ikke tilbage. De skal efter os. Du skal ikke tilbage. Nej, Per. Lav lige et sikkerhedsnet her, så falder vi ikke ned. Nej, hvordan går de rammer der? Du er syg i hovedet, Asger. Jeg er syg i hovedet, det er dem, der skyder på os, Per. Kan du få dem? Det satte ding 2 gange. Ej! Du har sådan en pille i panden.
Jeg sådan lige sidder, jeg har sådan en pil lige i hovedet. Jeg har da ikke nogen... Jeg har en på min arm og på min læg. Og jeg har nogle pile til dig. Skal jeg supplere dig med en pile? Ja. Nej, så får jeg dem selv op. Nej, okay, tag dem. Og tag dem. Det er alle dem, som bliver ramt ved siden af. Jeg prøver at lave sikkerhedsnettet større og større. Nej, hvordan kan de ramme mig der? De rammer 2 gange i træk. Asger, hvor er pilen hen? Dem har jeg på mig. Der, smid ned i din pit. Jeg smider ned i din pit. Pit. Nej, du dør ikke. Du kommer tilbage igen. Nej, au, for... Nej. Hvorfor rammer jeg ikke? Au! Nu dør jeg. Hvorfor? Du dør! Jeg døde! Hvor er det dejligt at være i live. De rammer igennem hullet. Ham der, de er i hullet. Der er et hul lige her jo. Kig lige. Der er huller over det hele. Jeg ramte Vi kan jo ikke vinde. Hvad nu vil du vinde det her? Nej. Philip, er du dør nu? Ah! Hej. Det er lige før det bare bliver sådan en skarper som montage det her. Ja, i stedet for det på det eneste. Det får vi ikke lave. Okay, vi prøver igen. Vi er allerede begyndt. Au. Okay, udstyr. Godt med udstyr her. Vi skal bruge noget udstyr. Er du ved at dø? Ja. Så lad være. Okay. Skal vi bare gå amok på hende? Ja. Kan man alene, tror jeg. Man kan være alene af det team. Hvor er vi bare nederen. Jeg vil gang i, Per. Okay, jeg healer på. Gør det der hele tiden, okay? Så går jeg ned over narken, okay? Okay, Asger? Ja, bare kom. Nu begynder hun bare at sælge mig. Ja, du slår ikke tilbage. Rip, du tog min kill! Ja, tak. Bag Per. Per, der står en heroppe. Hvor? Heroppe i toppen. This is so good. Asger. Skal møde. Hvor var det godt. Eller hvor var det? Og så var det mig, der fik kill igen. Oh my god, kill stiller mig. Kill steal for the win. Ja, du kan få en hjelm, så kan du beskytte dit hoved. Ja, så synes jeg, at jeg har taget en hjerneskade. Har du det? Det er ikke... Skal du ikke på hospital med det egentlig? Jo, selvfølgelig. Virkelig eller for sjovt? Nej, for sjovt. Du spiste den virkelig ud. Hvis jeg skulle få en hjerneskade, skulle være på grund af at tage med dig. Okay, lad os gå herned. Lad os se, hvad der gemmer sig. Der gemmer altså en guldhjelm. Jeg ved det ikke. Vi skal ind. Der er allerede en inde på midten nu, Per. Er der? Ja. Højsen! Nej, nu blev jeg også poison, Per. Gør du? Ja. Au. Du spæder ild på mig! Nej! Au! Game end. Okay. Hvorfor spawner vi i sådan samme kuppel? Fordi vi er et team, Per. Det synes jeg er awkward. Awkward. Bare alt, hvad der man kan få på sig. Kan jeg ramme ham? Det var tæt på, tror jeg. Nej, det var sikkert rigtig langt. Skal jeg ind i midten? Er du en? Nej, jeg kom til som en swiftness potion. Nu, Asger! Nu! Nej, jeg døde! Døde du bare sådan uden videre? Wow. Okay, nu er det dwarven. Det er godt med. Okay, det ser du. Så regner jeg med det. Jeg kan godt på makro. Nej, så bliver du bandet. Det er dejligt at bade i XP. Jeg har ikke fået et eneste XP. Nu har jeg. Au! Skal du bare lade være med at kaste på mig, Per? Don't touch me! Prick. Jeg fik faktisk en. What the fuck? Wow. Hvordan kunne jeg få dem? Var de bare totalt low, eller hvad? Det er fordi man var enchanted selvfølgelig. Vi fik ham. Hvor smukt. Jeg fik to. Du fik 2 killstealer, mand. Smukt. Har du noget liv, Asger? Noget liv? Jeg har intet liv. Okay. Jeg har faktisk en regeneration potion, hvis du har brug for det. Det har jeg også. Har du også det? Jeg har instant heal. Ind i midten! Vi skal ind i midten, mand. Du kan få nogle diamond boots. Tak skal du have. Hvor er we? Løv! Asger, løv! For satan, løv! Asger, jeg siger dig, løv! Nej! Du skal ikke løbe alligevel. Jeg troede, vi skulle til at dø! Jeg troede, vi skulle til at dø. Giv mig en krammer, Per. Nej. Ej. Ups. Nej!
Væk. No homo. Det er sjovt, det her. Så her. No idea. Ej! Nej, Du, nej, hvad nej. laver du? Nej! Ah! Nej! Hvad laver du, Asger? Hvorfor kiggede du ikke? No idea. Asger, hvordan kiggede du ikke på det der? Vi kunne faktisk have vundet det der game. Jeg var nede i sådan... Hvad? Nej, du var. Der er 5 spillere tilbage. Du stod ved siden af mig jo. Gjorde du ikke? Nej, Nej, det gjorde jeg. Jeg var langt væk. Oh my lord, nej. Bliver det her bare en video, hvor vi fejler rigtig meget i Skywars? Ja. Asger og Sky fejler i Skywars. Skywars med Skydas. Det er jo bare det bedste navn. Jeg ved ikke, om det var med vilje, du kalder Skydas. Nu er det Riku Ryan, sådan... Det bryder mig ikke om. Ja. Vi kan ikke vinde et game. Det ville være sjovt til sidst, at vi vandt i game, faktisk. Vi vandt et gay her, ja. Vi vandt ikke en gay. What the heck, Asger? For klam. Nej. Det var forfærdeligt. Vi er meget... Nu skal du ikke bare gå. Nu skal du ikke bare gå, Per. Per. Nå, okay. Au! Chok! Wait, der sker ikke. Hvorfor stønner du? Let's do it. Det må man lige Per, tilbage. Det var vigtigt. Okay, frem. Hvad var det? Frem og tilbage. Per, pas på. Løj. Au! Nej! Nej, nu mistede vi en helt på holdet. Jeg er ikke nogen pige. Nej, Per, hvad er det, du har efterladt mig med? Hvorfor gør du det der imod mig i hovedet? Fordi jeg kan. Ah! Asger fik et chok. Nej. Asger, du fik et chok eller hvad? Det siger jeg ikke, at gøre, men jeg er rædselsdagen. Hvor er du henne? Midten. Seriøst? Ja. Hvordan i alvanden kom du ind i midten? Jeg gik ind. Nu dør du. Han har 20 liv, du har 6 liv. Løb. Geronimo! Run! Han tør mig ikke. Han tør dig ikke, okay. Det er fint. Nej! Han tør mig ikke, nej! Han tør mig ikke, nej. Det er du ret i, jo. 7-9, tror jeg. Det her, det er vores sidste forsøg. Så kan vi altså ikke mere. Okay. Jeg glæder mig til at se den video her. Congo. Okay, Congo simpelthen. Det er jo ikke lige mit terræn her for en viking. Med blå øjne. Og brunt hår. Så er vi med. Nej, nu har jeg ikke nogen våben, Per. Ja, du kan tage en bue. Tak. Hallo, skynd dem ned! Ej, jeg var ikke hurtigt nok. Rammer dårligt, mand. Tag ham derovre! Skynd dig nu! Nej, du skal ikke tage ham, du skal tage ham derude ved broen. Asger! Hvad for en bro? Du var så dårlig til at ramme. Asger? Der kommer en op til os. Nej. Bum! Det er så... Pas på, Per. Så kommer han. Jeg kom ikke tilbage fra fisk, vel? Undskyld, Per. Wow! You are about to die. Altså, jeg slog med mit kødben, det skal lige siges. Skidt med det der. Hvordan kunne det ske, mand? Det var ikke makro, det skal jeg lige sige. Det var ikke makro, for jeg har ikke min lokke. Du slog ham ihjel med kødben. Er der gear? Er der lyd? Nej, jeg går ind mod midten, så der gear. Er der lyd? Der er sgu da et sværd. Sådan noget kan du ikke bare sige, Per. Der er ikke noget, så der bare... Er der et sværd? Der lå et diamantsværd. Der ligger rigtig mange ting inde. Gør der? Det er midten. Jeg tror også, vi vinder den her. Okay. Jeg smider lige nogle pickaxes væk. Er de sådan nogle whiny bitches her? Ui. Han har måske lige glemt, at jeg lige kan skyde ham igennem den der. Hej. Fuck. Det er intens, det her. Hvor er det godt. Nu har jeg fået et skjold. Et skjold? Det er måske bare noget, man har. Jeg har fået et kompas. Jeg har ikke haft noget armor længe. Jeg tror, vi har overlevet. Jeg tror det faktisk, vi vinder den her. Nej, det er løgn, så blokker jeg den kraften af. Uden at bande, undskyld.
Pænt. Det ser jeg ikke, det der. Jeg har ikke nok... Jeg laver på hunger. Nej, de kommer! Asger! Kommer de? Nå, det var dig. Okay, jeg troede, det var det. De kommer. Det er mig, Per. Har du mad? Ja, her du kan få en cheeseplate. Mad? Ja. Nå, men tak for det. Jeg behøver ikke den der. Kan du give nogle af dine pile til mig også? Jo. Okay. Damn, Nick, stille og roligt. Jeg har rigtig mange. Tak. Hvorfor er der to... Nå, okay, der er 3 players til lige. Det er den sidste. Den sidste, vi mangler. Vi kan ikke tabe. Hvad laver han? Han leger med os. Falder bare ned. Det er sådan en whack-a-mole, det her. Jeg har et firespik svært, du kommer bare ind. Nu prøver han at komme over. Det gik ikke særlig godt for ham. Vi vandt! Vi vandt, Per, og vi døde. Jeg ville gerne have nakket ham. Han døde af sig selv, det var det værste. Vi går nu og hopper os ind ned. Okay. Fint. Det var vi længe om. 8 spil og sådan noget for at vinde en kamp her. Nå, men det var da meget hyggeligt. Det bliver nok til montage, tænker jeg, det her game. Om ikke andet. Så tak fordi I så med, og I må have en rigtig god dag. Ej. Farvel!